Jeg har altid elsket at komme ud i naturen, og for lidt over 3 år siden fik jeg jagttegn. Og så baseret på alle de ting, jeg tidligere har lavet på YouTube og radio og tv, så fik jeg lyst til at se, om man ikke kunne lave et univers, som var jagt, fiskeri, madlavning, outdoor, alt det her. Han har det lidt mærkeligt. Ja, sådan der. Så kommer jeg lige på kiropraktor besøg der. Og her i dag, der er vi ved at optage en lille del til det afsnit, der udkommer om ikke så længe, omkring det at være nyjæger, altså perioden lige efter, man har fået jagttegn, omkring, hvad er det for noget udstyr, man skal bruge i forhold til haglgevær, riffel, våbenskab, høreværn, alle de her ting, man sådan skal i gang med. Jeg synes, YouTube er et rigtig stærkt medie, fordi du kan give dig selv tid til at forklare ting, og du kan også putte en masse billeder på, som fortæller noget, uden du nødvendigvis behøves at sige det direkte. For eksempel den scene, vi har i jagttegnsafsnittet, hvor jeg skyder en buk, hvor at, man kan mærke, hvad det er for nogle følelser, der er på spil, når man er på jagt, og man nedlægger et større dyr og stiller en masse dumme spørgsmål. Og det er faktisk... Jeg synes, vi viser jagtens verden på en rigtig smuk måde, uanset om man er nybegynder eller erfaren. Og så håber jeg også, at man ser nogle ting i det, som man som erfaren jæger vil have lyst til at dele med andre, som interesserer sig en lille smule for jagt, som måske kan give dem lyst til også at tage jagttegn og som minimum få en forståelse af hvad det er, vi tænker som jægere.